Wonder Brush, som jeg havde lovet jer en instruktion på. Den står jeg med her. Som I kan se på bagsiden, så er der en pil ned. Det betyder, at det er den række hår, der vender opad, og som en skrev vender forkert, man egentlig bruger til at børste med. Den ser sådan her ud på bagsiden, så det kan jo ikke nytte noget, man bare kører den her vej. Det hjælper ikke rigtig noget. Man er nødt til at bruge det, der stritter ud der. Nu vil jeg vise det på et stykke klæde, jeg har her med lidt hundehår, for at man kan se, hvor hurtigt det tager den. Man holder altså børsten sådan her i denne retning, og så trækker man sådan her, denne her vej, og så tager den simpelthen alt. Og så var der en, der spurgte med rensning. Der tager jeg i første omgang mine hænder. Hvis det er meget, så kan man bruge en kam til at få det væk. Jeg børster lige igen, så det er denne her vej, man kører med børsten. Og den tager simpelthen alt. Vi prøver her igen. Sådan der. På tøj, nu kan vi vise det på mine, jeg har ikke specielt meget på mine cowboybukser her, men der er det stadigvæk denne vej med de der hår her. Sådan der, man kører. Eller sådan her. Det er den vej, man kører. Vi tager lige igen her og får ryddet det her fuldstændig op. Det går simpelthen som en leg med den her børste, og det gør det simpelthen på alt tøj. Så er den sådan set fuldstændig ren. Altså, kig på børsten, pilen, og det skal være dem, der vender forkert. God fornøjelse.